Madklubben eksklusiv kokkekursus i Italien. Nu er det sgu os, det handler om. Ja, han skulle egentlig have været med, min mand. Men så... Jeg tror, vi skal have en snak. Jeg har været vi i 44 år. Hustru, mor, farmor, det er den, jeg er. Jamen, du er da meget mere end det. Og ved du hvad? Du kan kun hævne dig ved at leve så længe og så godt som muligt. Buongiorno, I'm Alessandro. I'm the host and also the cook. For fanden, hvad skal han komme til at savne mig? Yeah. Jeg synes virkelig, det er friske sådan nogen, som jeg tager på sådan en tur. Så er det nogen som os? Ja, som regel, når man ser folk på jeres alder ude at rejse, så plejer de jo at være i flok. Ja, med andre gamle. Ja. Eller ældre. Sig mig, skal I to slet ikke have noget at spise? Nej, vi har fastedag. Nå, det er da uheldigt på en kokkekursus. Jeg skal nok få Henrik tilbage. Er du overhovedet sikker på, at du vil det? Altså, er det en natlampe, eller er det sådan en til fingering? Så, Marie, er det med at få røven op i klaskehøjde? Jeg har ikke flørtet i 44 år. Så er det da også på tide. Hej. Hej. Fantastisk. God. Det er utroligt så smuk hud, du har, selvom du ryger. Du må spørge, hvor gammel du er. Nej, det må man ikke. Måske skulle jeg starte med at få noget, som du siger, Baling. Pik? Ja. Ja, du får noget pik. Det er godt. Sådan. Giv mor dig. Slå dig løs. Der skulle røge min joint. Du kan hverken lugte eller smage, og nu er det også blevet blidt. Jeg tænkte, at man skulle ende med at blive sådan et gammelt røvhul. Men i det mindste, så bliver vi nogle gamle røvhuller sammen. Stikker man så begge de der ører op på én gang? Ja, de kan være der. De lunes a miércoles, mitad de precio en todos los cines multiplex. En todas las salas, todas las funciones. Venía multiplex. Vení a ver tus películas favoritas.